Så det bliver længere og længere hver gang, vi kommer op efter. Ja, ja, men det er lige. Sådan. Det har jeg også styr på. Jeg går den bedste, så jeg håber, det kommer en blad ud igen. Nej, men det gør jeg. Tak, tak. Det er jeg helt sikker på. Så er hækken og sådan noget. Og der er bare rigtig mange, der bor her i nærheden, som der har børn. Mm. Og sådan noget. Så altså, det er sådan nogle YouTube-kanaler, som er lidt tager. Hvor der er, tager du sådan en, så får du både energi, plus du får, du har de tre ting, der er vigtige. Du har, så har du after, ja, efter træning, er der i os. Så han tager også nogle eftertræning, man skal spise noget? Ja. Skal de holde?